højre 5, 80. Venstre 6 over krøn, 60. Krøn 100. Det var krøn 100. Varning højre 6 over løft. Hold højre 50. Venstre 5 over krøn. Højre 5, 80. Lille krøn 80. Lille krøn 250. Lille krøn 250. Højre 5 minus 120. Kommer her. 120 efter højre 5 minus krøn 60. Højre 5 minus 80. Venstre 6 over krøn. Kom så. Den kommer der. Der er højre 5 minus her. 80. Venstre 6 over krøn. Lukker 4 plus. Ja. Venstre 2 i vejskal. Oplagt. 100. 100. Krøn 150. Det var krøn 120. Løft 80 kommer her. Varning. Løft 300. Varning. Løft 300. Højre 4 op. Det var 300 herefter. Ja. Højre 4. Højre 4 op her. Til venstre 5 op. 60 højre 4 over løft kommer her. 180. Mål. 120. Krøn 60. Du er i mål.